Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så skal vi reagere på Mr. Utrolig 9 mega specielle mennesker i verden. Skal vi tage et kig på kæmpe mænd. I denne video skal vi tage et kig på kæmpe mænd og mikrokvinder, Hulk som virkelig findes, og en mand med et smeltende ansigt. Velkommen til 9 meget specielle mennesker. Husk at se med til slutningen for at vinde et shoutout, men lad os så komme i gang. Nummer 9. Træmanden. Mange af os har helt sikkert set Guardians of the Galaxy og husker nok Groot, den levende træskabning, der hjalp holdet med deres missioner. Selvom at Groot selvfølgelig bare er lavet på en computer med visuel effekt, sjælden sygdom kaldet epidermal dysplasi verruciformis, hvilket forårsager en træagtig bevoksning på hans fødder og hænder. Der kendes kun til 4 tilfælde af denne sygdom, hvilket gør den ret sjælden. Bangladeshmanden havde prøvet mange forskellige løsninger for at fjerne sygdommen, men intet virkede. Heldigvis fik han ved hjælp af 16 forskellige operationer fjernet 5 kilo bevoksning fra hans hænder og fødder. Før operationen kunne han ikke engang holde sin søn, så nu lever han et meget lykkeligere liv. Nummer 8. Manden, der ikke kan tage på. Det er ikke unormalt at høre om folk, der ikke kan tabe vægt, men det er meget sjældent at høre om nogen, der ikke kan opbevare kropsfedt overhovedet. Dette er tilfældet hos Tom Stanneford, en paracyklist, der har en sjælden overhovedet. Dette er tilfældet hos Tom Stanneford, en paracyklist, der har en sjælden sygdom, der forhindrer ham i at opbevare kropsfedt under sin hud. Dette gør ham derfor også alvorligt undervægtig. Dog har det ikke altid været sådan. Han blev nemlig ikke født med sygdommen. I stedet udviklede den sig langsomt gennem hans liv. Da han var barn, begyndte han pludselig at miste fedt i en bekymrende hastighed. På trods af sin sygdom lever den 33-årige Tom stadigvæk et ret normalt liv. Som paracyklingsalet vandt han i 2011 det nationale mesterskab i paracykling. Nummer 7. Den stinkende kvinde. Dette er 41-årige Kelly Fedoe White fra Manchester, og hun har en meget besynderlig tilstand. Hun lider nemlig af en ekstrem sjælden sygdom, der får hende til konstant at lugte af fisk. Hun siger, at hun plejede at tage 4 brusebade om dagen for at fjerne lugten. Hele sit liv har Kelly levet med trimethylaminoria, en lidelse mere almindelig kendt som fiskelugtsyndrom. Dette er en tilstand så sjælden, at det kun er blevet registreret 100 gange i lægejournaler, men nogle læger mener, at det virker. Men jeg vil jo sige, det er jo ikke specielt, altså, det er jo bare, ja. Tal kan være højere, og nogle kilder sætter tallet tættere på 200. Patienter med sygdommen producerer en række stærke kropslugte, herunder rådden fisk, løg og afføring. Denne sygdom har gjort det svært for Kelly at socialisere og være sammen med andre folk. 73% af jer, der ser mine videoer, er ikke abonneret. Det betyder, at I ikke går glip af spændende videoer som denne, så subscribe dig lige. Du får subscribe. fede videoer hver uge, det er helt gratis, og så kan du altid ombestemme dig. Nummer 6. Manden med de mange fingre. Devendra Sutara lever i den vestlige del af Indien, hvor han dagligt prøver at passe sko med 7 tæer på hver fod og bruge værktøjer med 7 fingre på hver hånd. Denne mand blev født med polydaktyly, som er en sygdom, der sker i den 6. eller 7. uge af graviditet, hvor spædbarnet får flere fingre eller tæer end normalt. Hans lidelse er så ekstraordinær, at han kom med i Guinness rekordbog 2016 for at være den nulevende mand med flest fingre og tæer. Nummer 5. Den levende døde. Forestil dig, at du er levende, men alle tror, at du er død. Selvom det her lyder... Jeg tror, jeg har hørt det der, når man bliver begravet levende. Som plottet eller situation i en eller anden gyserfilm, er det noget, en rigtig person har oplevet, selvom der ikke er noget skræmmende ved det. Lal Bihari blev født i Uttar Pradesh i Indien. En dag gik han til banken for at ansøge om et lån, og det var der, han indså, at Indiens regering havde erklæret ham død for længe siden. Det viser, at dette var på grund af en ondsindet onkel, som på en eller anden måde havde overbevist regeringen om Lals død. Lal Bihari måtte derefter kæmpe juridiske kampe bare for at bevise, at han som levende mand var i live. Nummer 4. Verdens højeste mand. Sun Mingming er den højeste mand i verden. Med sin 2,3 meter er Sun Mingming fra Kina i øjeblikket også den højeste basketballspiller i verden. Han har endda en Guinness verdensrekord for det. Udover at være en professionel atlet, er han også skuespiller og har optrådt i filmen Rush Hour 3 som Kung Fu-giganten til en kampscene med Chris Tucker og Jackie Chan. Sun Mingming har også Guinness verdensrekorden for det højst nulevende par i verden. Ja, hans livspartner Su Yang er 182 cm høj, og sammen udgør de det højeste nulevende ægtepar med deres kombinerede højde på 4,2 meter. Husk at tjekke vores Mr. Utrolig merch ud. Det er perfekt til de smarteste detektiver og de allerstørste dinosaurfans. Glem ikke den kæmpe måtte med UFO'er og superbrillerne, der kan se fakta. Så husk at tjekke det hele ud med det første link i beskrivelsen. Nummer 3. Virkelighedens Hulk. Sajjad Gharibi er en Iran.
en giveaway på. Bodybuilder, populært kendt som den persiske Hulk. Mit eget merch. Jeg kan godt vise det en dag, men ja. På meget kort tid har denne unge mand fået mere end 100.000 følgere. Han har også vist et ønske om at deltage i professional wrestling på grund af sin enorme muskelmasse, der vejer omkring 175 kilo. Sajjad Gharibi har også erklæret sin ambition om at blive soldat for sit land og begynder snart sin træning. Som sagt er han blevet lidt af en berømthed på sociale medier på grund af hans enorme fysik, og hvis man farver ham grøn, ligner han altså også Hulk på en prik. Nok ikke en person man har lyst til at blive uvenner med. Nummer 2. Den mindste kvinde. En af de mest ikoniske Guinness verdensrekordholdere er Jyoti Amge fra Indien. Verdensrekorden fik hun i 2009, da hun blev bekræftet som verdens korteste eller mindste kvinde i live. Hun var kun 61,95 cm, og 2 år senere på sin 18-års fødselsdag blev Jyoti målt igen. Der var hun 62,8 cm, hvilket bekræftede hende som verdens nye laveste kvinde. Nu i en alder af 28 har Jyoti bevaret sin rekord i over et årti, og er også blevet skuespiller efter at optrådt som Ma Petite i American Horror Story. Nummer 1. Smeltende ansigt. Huang Chongkai er en kinesisk mand, der blev kendt for at være Kinas elefantmand. Han har et ekstremt tilfælde af neurofibromatose, som forårsager så store svulster i hans ansigt, at de fuldstændig har forvrænget hans træk. Født og opvokset i en lille landsby, var Huang den ældste af 3 børn, som voksede op i fattigdom. Huangs forældre bemærkede først tegn på en sygdom, da han var 4 år gammel. Lægerne frarådede dog at fjerne tumorerne, fordi de mente, at det ville være for farligt og ville koste ham livet. Svulsterne voksede, og da han var 31, vejede hans svulst 15 kilo. Sidenhen har han fået utallige operationer, som har fjernet noget af hans svulst og gjort hans liv lidt lettere for ham. Men nu kommer quizzen, hvor du kan vinde et shoutout. Først skal du lige give et shoutout til vinderen af sidste videos quiz, og det er... Det vil jeg bare sige, men tusind tak for det, I gad at se med på den her video. I må også meget gerne like og subscribe, det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Hej hej.